Motorikmagi giver inspiration til motorisk leg og bevægelse i hjemmet på en nem og sjov måde. Inspirationskortene til din baby har fokus på nærvær, nysgerrighed og sansestimuli. På kortene er der konkrete ideer til motorisk leg. Vidste du for eksempel, at din baby også laver motorik i søvne? Det kan du læse meget mere om på sovekortet. Terningen til din baby har 6 forskellige overflader, som stimulerer din babys sansemotorik. Vi vil have mere bevægelse og motorisk leg ind i hverdagen, uden at det behøver at tage ekstra tid.